I denne video vil jeg fortælle lidt om det at arbejde kontrastivt, hvor de to sprog, som er i fokus, det er tyrkisk som modersmål og dansk som modersprog. Hvis man skal definere det at arbejde kontrastivt, så vil det sige, at man er inde og sammenligne to sprog, hvor man ser både på de ligheder, der er sprogene imellem, men også de forskelle, som der er. Det stammer fra behaviorismen og en mand, der hed Ladu, som mente, at vi har et sæt vaner med fra vores modersmål, som vi kan trække på, eller som kan stå i vejen i vores tilegnelse. Han mente også, at ved at lave sådan en kontrastiv analyse, så kunne man forudsige alle de fejl, en learner nu vil lave. Hvor svært det så er at lære det her nye sprog, det afhænger også af den her lingvistiske afstand mellem målsproget og modersmålet. Den her hypotese, den har fået nyt liv i dag af en dansk forsker, som hedder Jakob Stensig, og han gør lidt op med den her behavioristiske tilgang, og i stedet for så kobler han det at arbejde kontrastivt på intersprogsteorien, hvor han siger, at modersmålet det er basis i elevernes hypotesedannelse. Og derfor er det også vigtigt, at vi som lærere kender grundtrækkene i deres modersmål, altså i det her tilfælde tyrkisk, for så bedre at kunne forstå, hvorfor danner eleverne de her hypoteser, som de gør, og også kunne forklare over for eleverne, jamen det her det er grunden til, at du måske danner den her hypotese ud fra dit modersmål, fordi det er det, du er vant til. Så på den måde, så kan man, ved man som lærer har et kontrastivt beredskab, faktisk også bedre vejlede eleverne i deres hypotesedannelse. Så kan man spørge sig selv, hvorfor så overhovedet arbejde kontrastivt? Og som jeg lige nævnte, vi kan støtte eleverne i deres hypotesedannelse som lærer ved at kende de her grundtræk. Så det bliver et pædagogisk redskab i undervisningen og i vejledningen af den enkelte elev. Men eleverne kan også få noget ud af at arbejde kontrastivt. Ikke kun, at vi som lærer har et beredskab, men faktisk også, at eleverne tager udgangspunkt i deres eget modersmål og så arbejder ud derfra. Og på den måde får de også en bedre forståelse for dansksprogets opbygning, hvis de tager udgangspunkt i det, de ved og kender, de sproglige træk, de kender fra deres eget modersmål. Så der kan man sige, at det styrker deres sproglige bevidsthed ved at tage udgangspunkt i den viden, som de har, og så koble det på dansk. Og så kan man også sige, jamen herigennem så får de også en opmærksomhed på sproget, og de får også sproget bearbejdet ved, at de selv arbejder med de her forskelle og ligheder sprogene imellem, altså mellem tyrkisk og dansk. Og det kan man sige, at det er en forudsætning for, at den her viden, som de nu tilegner sig, den bliver lagret i langtidshukommelsen, og ikke bare forbliver i deres korttidshukommelse. Set i forhold til sprogtilegnelse, så bliver det at arbejde kontrastivt meget relevant i deres hypotesedannelse, som jeg også allerede har nævnt. Og tager man udgangspunkt i den her model, som I kan se på skærmen nu, så kan man sige her, elevernes modersmål ligger jo heroppe i elevernes allerede eksisterende sproglige viden. Og herudfra danner de jo nogle hypoteser sammen med det input, de ellers får i undervisningen. Og så tester de her hypoteser, enten mundtligt eller skriftligt, afhængig af målet i undervisning. Og det er her, at vi som lærere skal have vores fokus i vejledningsfunktionen. Fordi man kan sige, at det her, vi kan se, okay, er der en grund til, at eleven måske, en tyrkisk elev skriver, bogen ligger bordet på, fordi den konstruktion vil man have på tyrkisk, fordi at præpositioner står efter styrelsen, så vil man hurtigt gå ind og vejlede med den her forskel og sige, på dansk, der har vi præpositionen foran styrelsen. Så der vil det at kunne kende det her træk fra modersmålet være positivt. Man kan sige, at det næste punkt er så også, at vi godt skal zonen for nærmeste udvikling.
Fordi her kan man sige, at man bygger videre på den her allerede eksisterende viden, som eleverne har, og så bygger deres sprog og deres sproglige bevidsthed op derudfra. Og vi mener også, at viden de skal forstås i lyset af den viden, som man allerede har, også i tråd med Vygotsky. Så her kan man virkelig få bekræftet det her med at arbejde kontrastivt, at det er givende. Ser man i forhold til sprogtilegnelse også på den lingvistiske tilgang, jamen så kan man sige, at det at arbejde kontrastivt, det er helt centralt her, fordi det er sproget, som er i centrum. Og også med den kognitive tilgang i forhold til det her opmærksomhed og bearbejdning af sproget, som jeg også har været inde på tidligere, at det er virkelig i fokus. Så opsummerende kan man sige, at det at have fokus på det kontrastive, jamen det har 3 funktioner. For det første, det at man inddrager de tosprogede elevers modersmål i undervisningen, det gør, at man har fokus på deres sproglige ressourcer og de erfaringspositioner, som de kommer med. Og der tror vi, at det vil øge deres selvtillid, når de skal lære dansk, da de mærker, at de har en viden, som de kan trække på. Og får man først vist dem, at de har en force i forhold til de danske elever, ved at de har noget viden fra et andet sprog, de kan trække på, jamen så er det jo bare super godt. For det andet, så bliver transfer også en ressource, hvor man kan udvælge som lærer relevante træk og gøre det en del af sin undervisning. Og her tænker vi, at det både er positiv og negativ transfer, som kan blive en ressource, hvor man altså både ser på de ligheder, der er i sproget, men også ser på de forskelle, der er, og så underviser derudfra. Og det er vigtigt, at man ikke ser negativ transfer som fejl, men som et led i elevernes hypotesedannelse. Og man kan også sige, for eleverne, jamen der bliver det også en ressource at arbejde med transfer i forhold til, at det øger deres sproglige bevidsthed i forhold til dansk også. Den sidste funktion bliver i forhold til lærerrollen, at det, at man har en forståelse for, hvorfor eleverne danner de hypoteser, som de gør, jamen det er helt afgørende i vejledningen af den enkelte elev og planlægningen af undervisningen, så man bedst muligt kan støtte eleverne i at lære dansk hurtigst og mest effektivt. Så det at arbejde kontrastivt har helt sikkert sin fordel. Det er jo ikke hermed sagt, at det skal man gøre hele tiden, men det er et vigtigt element, man kan inddrage i sin undervisning med de tosprogede elever.